TV2 og Fresco for godt til at være sandt præsenterer lykkehjulet. Vi ser, om vi kan få gang i det her lykkehjul. Og så beder vi om en kategori, og den kommer nu. Og så er der 3.000. Det første bogstav er R. Jeg ved ikke, kan jeg se på dit hoved, men der er 5.000 en gang. Bogstav nummer 4 er T. Og bogstav nummer 6 er også T. Forbi tabtur på 12. Bogstav nummer 9 er E. Tusind. Og det fulde ord er prototype. Tillykke, du har nu vundet et tv af mærket Bang & Olufsen til en værdi af 40.000 kroner.